إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دينس فاميلس إن شاء الله. Vi vil komme ind på nogle emner. Men som hovedpunkt, det vil være om den første generations indvandrere. Om de har svigtet os, eller har de i virkeligheden levet op til det krav, som er på deres skulder. Og vi vil inshallah komme nu på nogle af de ting, som er sket her det seneste tid, inshallah. For at forstå det her med vores forældre, så er det vigtigt, at vi forstår først og fremmest det rettighed, de har på os. Det rettighed, som vores forældre har på os. Og så længe man ikke forstår det, så forstår man ikke, og så kan man ikke skelne mellem haq og batil, når det kommer til sine forældre. Så kan man ikke skelne, om de i virkeligheden har svigtet os, som kuffar i dag bruger i deres medier, eller har de i virkeligheden levet op til det krav, som Allah subhanahu wa ta'ala har sat på dem. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han siger sig i muslim: den bedste gerning er at bede salat til tiden og være venlig over for sine forældre. Det vil sige, venlighed for sine forældre er en af de bedste gerninger, man kan gøre for Allah subhanahu wa ta'ala. Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han siger i Sahih al-Bukhari: sandelig den største forsyndelse er en, som forbander sine forældre. Det vil sige, en af de største synder, en person kan begå, er en person, der forbander sine forældre. Så blev der spurgt: ja Rasulullah, og Allahs profet, hvordan forbander man sine forældre? Så sagde han sallallahu alaihi wasallam: det sker ved, at man baner en persons forældre, og denne person til gengæld vil bane ens forældre og bane ens forældre. Bane, det vil sige, bane ens mor og bane ens far. Det vil sige, en person, han har ikke nogen ære, han har ikke nogen respekt, han bane en person. Han bane en persons forældre. Han krænker en persons forældre. Og denne person til gengæld, han bane tilbage på hans mor og bane på hans far. Det vil sige, selv her, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaldte hvad? Kaldte, at man forbaner sine forældre. Det vil sige, ham som startede, som bane andres forældre, han i virkeligheden baner sin egen forældre. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Koran: din herre har bestemt, at I ikke må tilbede andre ved siden af ham, og I skal være gode mod jeres forældre. Hvis den ene eller begge når en høj alder under dit tag, må du ikke vrise ad dem. Det vil sige, at du må ikke snakke nedladende til dem, og du må heller ikke skælde dem ud. Men I skal tale ærbødigt til dem. Skænd dem af barmhjertighed og ydmygende, og ydmygendes vinge over for dem, og sig: her, siger Allah subhanahu wa ta'ala, forbarm dig over dem. Det er, som da de opdrog mig som lille. Det vil sige, Allah subhanahu wa ta'ala, prøv at sige, efter Allah subhanahu wa ta'alas rettighed, vi ved alle sammen, Allah subhanahu wa ta'alas rettighed, det er hvad? At tilbede Allah subhanahu wa ta'ala ene og alene. Allah subhanahu wa ta'ala lægger det ved siden af det, og som den største synd en menneske kan begå, det er at tilbede andre ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. Men Allah subhanahu wa ta'ala lige efter, hvad siger han det? Og det er at være dårlig op mod sine forældre. Det vil sige, Allah subhanahu wa ta'ala siger: lad være at sætte partnerskab ved siden af mig, og samtidig være god mod dine forældre. Prøv at sige, det her er Allah subhanahu wa ta'ala har givet forældrene. Og denne rettighed, som er på vores skulder, wallahi, og hvis vi forsømmer den, så er vi langt ud.
Och det kan i sista ändan in med Allah subhanahu wa ta'ala, han bestraffas i helvete. Och Allah subhanahu wa ta'ala beskyddar oss. Och samtidigt den här vers förklarar oss att vi alltid ska huska att vara barmhjärtiga över för vores forældre. Vi alltid ska huska att lave dua för dem. Selvom hvad end de gør mod os. I dag, wallahi, det respekt de unge i dag viser til deres venner, de viser ikke, engang halv af det til deres forældre. Så meget adlydelse, så meget frygt de har i deres hjerter for deres venner, så meget har de ikke engang for deres forældre. Wallahi, så meget, hvis deres venner, da han ringer til dem, kom lige ned. Han glemmer måske den ene af hans sko. Fordi han skylder sig så meget på vej ned, og hans mor kan sidde hele dagen lang og sige til ham, kan du ikke smide den her skraldespand ud? Og wallahi, han kan sidde der lang, helt lang dag, og som om han ikke har hørt noget. Bare den her lille gerning. Og derfor vi skal frygte Allah subhanahu wa ta'ala. Og subhanallah, prøv at se, yani, og det her vi muslimer, alhamdulillah. Og vores forældre er muslimer, alhamdulillah. Takker vi Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er en velsignelse fra Allah subhanahu wa ta'ala. Men selv, for at sige, selv forestil jer, selv hvis vores forældre skulle være kuffar, det vil sige vantro, så skal vi stadigvæk vise dem respekt. Så skal vi stadigvæk adlyde dem, så længe de ikke opfordrer sig haram til. Prøv at sige, forældrenes rettighed. Forældrenes rettighed. I dag, de er muslimer, men vi adlyder dem ikke. Men Allah subhanahu wa ta'ala har pålagt os, selv hvis de var kuffar, så skal vi stadigvæk adlyde dem. Så længe de ikke opfordrer os til haram ting, til haram handling. Og wallahi, jeg spørger jer, hvem af vores forældre opfordrer os til haram handling? Er der en af jer, som kan sige til mig, at mine forældre, han vil have det dårlige for mig? Er der en, ønsker mig det bedste? Wallahi, det barmhjertighed, ens forældre har overfor sit barn, der er ingen i verden, undtagen Allah subhanahu wa ta'ala, har denne barmhjertighed. Undtagen Allah subhanahu wa ta'ala. Så mange gange, som de har grædt for os. Så mange gange, som de har været vågen om natten for os. Hvem vil gøre det her for os? Vores venner. Disse venner, som vi ser i dag. Wallahi, de er mere, når du har det godt, og når du har penge. Men de er, når du ikke er til gavn for dem længere, når du ikke kan bruge dig længere, så vender de ryggen til dig. Og hvad end der sker med dig, de vil være fuldstændig ligeglade med dig. Og i sidste ende, det er altid dine forældre, der står sammen. Og derfor frygter Allah subhanahu wa ta'ala, og skældene mellem disse to ting. Adlyd jeres forældre og respekter. Og lige meget hvad kuffar, ikke det kuffars plan er at adskille børnene fra deres forældre. Deres plan er i dag at lave splittelse mellem de muslimske familier, som siger faren til en side, moren til en side og børnene til den anden side. Hvad er det de altid lærer om de muslimske børn, de lærer dem fra starten af? Hvad er det de altid siger til dem? Gør hvad du har lyst til. Du kan blive det du har lyst til. Og hvis dine forældre er mor, så kom, vi skal nok hjælpe dig. Er det ikke det, de siger til dem? Hvorfor tror I, der er en lov, der siger, efter de er 18 år, de bestemmer selv, de kan gå ud, hvad de gør, hvad de har lyst til? Det er disse lov, de vil gerne putte i vores unge, de muslimske hjerner. De vil gerne hjernevaske dem. Så de skal være ulydige mod deres forældre. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger surat al-Luqman, og vi har forklaret mennesker om hans forældre. Hans mor brød ham i svaghed efter svaghed. Og hans fravænding er på to år. Vær taknemmelig mod mig og mod jeres forældre. Hos mig er det egentlig mål. Prøv at sige Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala siger, vær taknemmelig mod mig og jeres forældre. Vær taknemmelig mod mig og jeres forældre. Så vær taknemmelig mod jeres forældre, wallahi, kære bror. Og frygt Allah subhanahu wa ta'ala. Og den her hadith, som er beretet af Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu, det skal være en påmindelse, wallahi, til os alle sammen. Der er nogle folk, som gør måske en gerning her og der til godt for deres forældre. Og så tror de i virkeligheden, de har fjernet den her byrde, som er på deres skulder, det vil sige, de har levet op til det rettighed, som deres forældre har. Men prøv at se, hvad Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger i den her hadith. En søn kan aldrig tilbagebetale sine forældre, hvad han skylder dem. Med mindre han finder dem i slaveri, derefter køber dem, og lader dem gå fri derefter. Det vil sige, at vi vil aldrig nogensinde betale vores forældre tilbage. Med mindre vi ser vores forældre på en slagmark, hvor de slaver, vi køber dem, og derefter slipper dem fri. Så har vi betalt det tilbage. Men er der nogen her, som er i stand til det?
Der er ingen. Derfor vi skal frygte Allah subhanahu wa ta'ala i hvordan vi har behandlet vores forældre. Subhanallah. Og som sagt, wallahi, de unge i dag, som jeg sagde før, så meget respekt de viser for deres venner, de viser intet af det her respekt for deres forældre. Og wallahi, til disse folk, vi har nogle spørgsmål. Til disse folk, vi har nogle ting, vi vil sige til dem. Og vi har nogle spørgsmål, vi vil stille dem. Når deres venner kan leve op til det her, så lad dem give dem samme krav og samme rettighed som deres forældre. Når deres venner kan leve op til det her, så lad dem vise samme barmhjertighed og være lige så god over for dem, som de er for deres forældre. Fordi, kære bror, er det virkelig dine venner, der har boet for dig i 9 måneder? Er det, og som lille, og er det dine venner, der græd for dig, mens du ikke engang var født? Og wallahi, vi kender os selv, måske det er os, som har børn. Vi ved det fra os selv. Wallahi, man mærker ikke ens forældres rettighed. Man mærker ikke det barmhjertighed. Og man forstår ikke den her, man forstår ikke sine forældre, før man har fået børn. Så kan man virkelig sige, hvordan kan det være, at din mor kan græde for dig? Hvordan kan det være, at det mindste ting, du kan gøre din mor eller din far ked af det? Og hvordan kan det være, at de altid er bekymret for dig? Er det dine venner, der skulle opleve alle de smerter, da du kom til verden? Eller er det din mor? Er det dine venner, der arbejder dagligt i flere timer, for at du skulle have tøj på kroppen og mælk i din sutteflaske? Er det dine venner, der græder og bliver bekymret, når du bliver syg? Er det dine venner, der vil vente, til du spiste, før du har fået mad? Og er det dine venner, der bekymrer dig om din fremtid og altid ønsker dig det bedste, selv hvis det kan koste dem selv besværlighed? Wallahi, når dine venner kan leve op til det her krav, når dine venner har boet på dig i 9 måneder, når dine venner vil græde for dig, når dine venner vil sørge for arbejde i dagtimerne, for at du kan have mad på bordet, så den dag, så giver dem samme respekt, som du giver til dine forældre. Den dag, have samme ædmydelse til dem, som du har til dine forældre. Men indtil det, så frygt Allah subhanahu wa ta'ala. Og frygt Allah subhanahu wa ta'ala. Og nu til inshallah, det andet emne. Og det er den første generations, som de kalder i Danmark, indvandrer. Det vil sige vores forældre, der er de kommet til hertil. For det her for nyligt, ikke for nyligt, men specifikt her for nyligt, er det blevet stå op igen. På grund af en person, den her fjende, Allah subhanahu wa ta'ala, den her fjende muslimerne, den er murtad kafir, efter han kom ud, og på åbenlyst skærm, banede af sine forældre, bane af sin mor, så blev kuffar, de angreb vores forældre. At vores forældre, de lever ikke til de rettigheder, som de har på os. Vores forældre har svigtet os. Og vores forældre, det er dem, det er forældrenes skyld, hvis børnene de ender i kriminalitet. Men lad os nu bare kigge på, er det i virkeligheden vores forældres skyld? Lad os kigge på den generation, vores forældres generation, da de var i de muslimske land, og da de kom hertil. Og den første er, i virkeligheden, hvad var grunden til, at de kom herover? Prøv at spørge jeres forældre. Hvis jeres forældre først boede i jeres hjemland og kom hertil. Prøv at spørge jeres forældre, hvorfor de kom herover. De sagde, vi kom for at give dig et bedre fremtid. Wallahi la ilaha ghayru. De fleste af forældrene vil sige, vi kom her for, at vi skulle give dig et bedre fremtid. Vi vil ikke, at du skulle opleve krig. Vi vil ikke, at du skulle have samme fremtid som os derover. Vi vil have, at du skulle få en uddannelse. Fordi vi havde ikke ret til at få uddannelse derover. Vi havde ikke de muligheder, som folk har herover til uddannelse. De fleste forældre vil svare det her. Og alligevel, vi siger, den er kafir. Den er murtad. Og disse kuffar og politikerne, de griber denne chance for at udstille vores forældre. Men wallahi, vi elsker vores forældre. Og de har levet op til deres rettighed. Og de har altid ville os det bedste. Og dem, som vil ikke vil os det bedste, det er de samme folk, som prøver at lege vores venner i dag. Det er disse folk, der prøver for os at lave haram ting. Det er disse folk, der vil prøve at få os væk fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og få os væk fra ædelse af vores forældre. Fordi de kender os til splittelse mellem vores forældre. Og wallahi, vi ædeløder dem ikke. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala har pålagt os at ædeløde vores forældre. Selv når de er uretfærdige over for os. Og rent generelt i de muslimske lande, det vil sige vores forældre, hvis vi kigger tilbage 20 år, 30 år tilbage,
de muslimske lande, der har været totalt kaos. Der har været kaos i de muslimske lande i rigtig mange år. Grunde hvem? Hvem er skylden i det? Det er det samme Vesten, som i dag prøver at lege vores venner. Det er det samme Vesten, som var været skyldig. At putte tyranner i de muslimske lande, som har undertrykket muslimerne. Holdt dem væk fra forståelsen af det rigtige, af det rigtige islam. Ikke har givet dem mulighed for at uddanne sig. Det er derfor vores forældre derovre, de ikke har andre muligheder. Og alligevel i dag, det er vores forældres skyld. Og wallahi, wallahi, vores forældre i de muslimske lande, hvis folk, altså nu, Allahu a'lam, hvor mange af jer har boet i de muslimske lande og kommet hertil. Hvis man har gjort det, så kan man forstå situationen derovre. Der er ikke samme muligheder. Der er altid kaos derovre. Der er altid krig derovre. Grunde hvem? Hvem er skyld i det her krig? Er det ikke Vesten? Er det ikke et land som Danmark, som angreb Irak, og sørger for i dag rigtig mange børn og forældreløs? Og har sørget for, at mange børn vil vokse op uden deres forældre. Og til sidst, de kan sige til de her børn, de bliver kriminelle. Hvorfor? Fordi de ikke har demokrati. Det samme demokrati, som du prøver at give dem med bomber. Det siger Vesten. Folk i dag, de er naive. Muslimerne er blevet naive. De lytter til kuffar. De siger deres uddannelsessystem. De siger det. Og så er det væk fra med islam. Og siger, prøv at sige, ja, de har ret. Og det er vores forældres skyld. Wallahi, frygt Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, det vores forældre har gjort for os. Så meget de har offret for os. Så meget den første generation har offret for den anden generation i dag. Så meget vil vi måske ikke være i stand til at offre for vores børn. Fordi de har lavet hijra for vores skyld. De har måske gjort det for Allah subhanahu wa ta'ala skyld. Men vi deres børn, de har gjort det for vores skyld. For vi skal have en fremtid. Og alligevel i dag, du siger muslimerne, kom op og giv sådan en person, sådan en murtad, som Yahya Hassan, ret, ja, vores forældre har svigtet os. Wallahi, frygt Allah subhanahu wa ta'ala. Og vi bakker vores forældre op. Og vi bukker os aldrig for disse kuffarer, disse politikere. Og den anden ting er, selve forståelsen. Vores forældre, vi ved godt, vores forældre, og måske vi alle sammen har haft en lille diskussion, eller en lille kamp derhjemme, med vores forældre angående islam. Fordi vores forældre, vi ved godt, at de har ikke den samme forståelse, som vi har. De har ikke haft den samme materiale og den samme ting, som gør, at de kan søge viden på samme måde, som vi gør. I gør en grund af hvad? Grund af disse tyranner, som har fjernet det rigtige forståelse fra vores forældre. Og det har gjort, at hvad? At de har måske ikke har været i stand til at give os den rigtige forståelse fra starten. Det vil sige, bygge os op med tawhid, som vi i dag kan være i stand til med vores egne børn. Og igen, noget som også er rigtig vigtigt i den her situation, er fordi vores forældres adgang til uddannelse. Vi ved godt, vores forældre, mange af dem måske kan ikke læse. Det er rigtigt. Men er det deres skyld? Det er det ikke. Fordi de har ikke op. Jeg kender fra mig, for eksempel, jeg kan give et eksempel med mine egne forældre. Wallahi, mine egne forældre har ikke oplevet andet en krig og kaos. Ikke oplevet andet en krig og kaos. Og de kom herover til. Og wallahi, jeg har spurgt rigtig mange gange min far. Og han siger, jeg kom herover, fordi jeg ved ikke, at I skulle opleve det samme, som jeg oplevede, da jeg var lille. Og i dag kunne far skal sige til mig, at mine forældre har svigtet mig. At den første generation, de fejlede. Wallahi, vi siger til dem, det er jeres demokrati, der fejler. Og det er jer, der fejler. Og ved iznillahi ta'ala, I vil altid fejle til indtil I vender tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Og subhanallah, da de kom her til vores forældre, og vi ved det godt, vi har mange gange hørt dem sige det. Hvad er det, de altid ønsker os? Uqsim billahi al-azim. Og det her, det er en hver person, han kan genkende. Hvad er det altid, vores forældre siger til os? De siger, min kære søn, tag en uddannelse. Find dig et arbejde. Find dig en god kone. Stift din familie. Og her det godt. Rent generelt, det her, de siger, er det forkert? Det er det ikke. Er det en dårlig ting, de vil have os til? Er det kriminalitet, de vil have os til? Som disse kuffar skal fortælle os i dag, at det er kriminalitet, det er grund af vores forældre, at de muslimer nu havner i kriminalitet.
Er det ikke på grund af de forbilleder, som de har givet muslimerne? Er det ikke på grund af, at de giver dem ikke en andre alternativ? Er det ikke forstået de unge muslimer i dag? Er det derfor vores unge muslimske brødre, de har havnet i kriminalitet? Helt seriøst, brødre. I dag, hvis politikerne skulle vælge mellem en retsruende muslim og en kriminel person, indvandrer, hvem vil de vælge? En person med skæg og en person uden skæg. En der er kriminel, en der er retsruende. De vil vælge ham, den kriminel. Fordi ham, der er retsruende, han lever ikke op til deres krav, som deres system og deres normer og værdier lever op til. Men det gør ham den kriminel, fordi de giver dem ikke andre muligheder. Hvorfor er der så mange junkier og så mange stofmisbrugere og så mange kriminelle bander i Danmark? Fordi de giver dem ikke andre muligheder. De giver dem ikke et alternativ. De forstår ikke det fitre, Allah subhanahu wa ta'ala har lagt i mennesket. At det er der ingen, som har ret til at tilbyde Allah subhanahu wa ta'ala ene alene. La ma'buda bil haqqin illallah. Og så længe kuffar ikke forstår det her. Wallahi, de vil aldrig være succesrige over for disse folk. De vil aldrig få kriminalitet væk fra Danmark. Og den dag, hvis kriminalitet kommer væk fra den her jord, det er den dag, når Allah subhanahu wa ta'ala sharia kommer til at implementeres. Ellers er det umuligt. Og de kan prøve. Fordi de forstår ikke. De kender ikke problemet. De kender ikke muslimerne. De går over og snakker med dem. Til de unge muslimer, som har havnet i kriminalitet. De prøver at narre med penge. Men de har penge. De prøver at narre med klubber. Men de har klubber. Det deres alternativ er, at de skal vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er det, vi kalder dem til. Og Allahi. Og Wallahi, biiznillahi ta'ala, de vil forholde sig og vende tilbage til islam. Og de vil indse, at disse folk, de er deres fjende. Og de vil handle på basis af al-wala og al-bara. At hade for Allah subhanahu wa ta'ala skyld, og elske for Allah subhanahu wa ta'ala skyld. Og nu om til en person. I har nok alle sammen hørt om. Den her person, ved navn Yahya Hassan. Den er murtad. Den er kafir. Allah subhanahu wa ta'ala er fjend. Muslimernes fjend. Som her for nyligt kom ud. Og åbenlyst. Banede Allah subhanahu wa ta'ala. Og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam på åben skærm. Og wallahi, vil I sige, hvor meget kuffar de havde os? Hvor meget de har hadet mod Allah subhanahu wa ta'ala og islam, så går ind og siger deres kommentar til den her kafir. De kalder ham for frelseren. Den er junkie. De siger, han er frelseren. Han er ikke frelseren for grund af nogle ting, men han er frelseren, fordi der endelig er en, der tør komme op og bande Allah subhanahu wa ta'ala og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mens muslimerne er still. Og wallahi, vi er ikke still, og vi vil aldrig være still. Og vi vil ikke finde os i, at der er en person, der kan komme op, om han har skæg, om han er langhåret, om han er arab, om han kan tale arabisk og kan læse Koran. Han bander Allah subhanahu wa ta'ala og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fordi ellers er vi ikke mænd af denne umma. Og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har lært os at være mænd og forsvare den her din med vores blod og med vores penge. Og vi vil altid gøre det, biiznillahi ta'ala. Fordi wallahi, det vil være en ære foran Allah subhanahu wa ta'ala den dag yawm al-qiyama. Takbir! Allahu akbar! Den er kafir. Som åbenlyst baner sin mor, gør grin af sin mor, gør grin af sin far, af muslimerne. Men lad os lige kigge på, hvordan han selv er som person. Så kan vi stille nogle spørgsmål til disse kuffar, til dem, som siger, at disse er frelseren. Så disse folk, der siger, at ham her personen, han er et forbillede for de unge muslimer. Han er et forbillede for de unge i dag. Så lad os lige sige, hvad er et forbillede, de vil have frem? Er han virkelig et forbillede, eller er han en junkie? Og disse ting, jeg får kommet til at forklare, det er fra folk, der har kendt ham, som har vokset op sammen med ham, og folk, der er i familie med ham. Som lille var han altid en ballade med. Det vil sige, han har altid lavet ballade. Han har altid lavet ballade. Og han har elsket at lave ballade. Og han som lille, han plejer at stille sin mors bil. Han plejer at stille hendes mors nøgler og køre rundt i bilen. Og køre rundt i den. Og han har mange gange stukket af fra institutionen, der hvor han var, og hvor hans kontaktperson skulle lede efter. Og wallahi, der bliver fortalt,
at fra starten han har altid været led mod sin mor. Og derfor det er en forbandelse fra Allah subhanahu wa ta'ala. Prøv at sige, hvis du er leden ved din mor, prøv at sige den her person, hvor han ender henne i det. Og hvis han dør på den her vej, han vil være i helvede for evigt, og Allah subhanahu wa ta'ala vil straffe ham med det værste straf. Den er kafir, den er zindiq. Og wallahi, der bliver fortalt, at han har en rigtig god mor, mashallah. At wallahi, han har ikke andet en rigtig god mor. Og denne mor har altid ønsket ham det bedste. Og denne mor har altid ønsket hans andre børn det bedste. Men ham her, han vil selv anderledes. Og i dag, han bruger selv samme mor. Den samme mor, som bor på ham i 9 måneder. Den samme mor, som græd for ham. Den samme mor, som vågner op om natten for at give ham mælk. Den samme mor, som har lavet mad til ham. Den samme mor, som har lavet hijra til det her land for ham her, khanziren, skulle få et bedre liv. Den samme mor, som har grædt for ham. Den samme mor, som vil have givet sit eget liv for den her barn. Den her person, det er den samme person, som i dag gør grin af sin egen mor på åben skærm foran millioner af muslimer. Prøv at sige skændsel, subhanallah. Wallahi, er der en her, en som vi ikke dø for sin mor. Wallahi, vi vil alle sammen være klar til at dø for vores mor uden at tyde et sekund. Fordi vi elsker vores mor. Ham, der ikke elsker sin mor, han har ikke nogen ære. Han har ikke nogen respekt. Han er ikke et menneske. Et dyr er mere barmhjertet over for sine forældre end ham her. Og det her, der er kommet ud om ham, det er ikke første gang, han har haft problemer i islam. Der har han også boet i Aarhus. Han plejer at bo i Trillegård, som måske nogen af jer kender. Han har altid haft problemer med muslimerne derude. Og muslimerne derude har også været fattige, fordi han har tidligere haft problemer med islam, og hvor han har snakket grimt om islam. Så det vil sige, det er ikke første gang. Og den her person, i roden, han er ikke muslim. Han er ateist. Han tror ikke engang på en gud. Han er kafir. Han er en ateist. Og derfor er det ikke engang overraskende, at han står og bander Allah subhanahu wa ta'ala. Kuffar, de vil også gøre det, men de er bare bange. De tør bare ikke. Og derfor i dag, de er rigtig glade. Du ser her over fru Hansen, over frelseren kommer. Hvorfor han bander Allah subhanahu wa ta'ala? Det er derfor, de ser ham som frelseren. Frelseren ikke til ham, der kan redde de unge muslimer. Fordi de unge muslimer, de griner af ham. Men frelseren, så er der en, der tør komme op på åbent skærm, gør grin med Allah subhanahu wa ta'ala og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Derfor er frelseren muslim. Og subhanallah. Og det viser faktisk også, at han ikke er en mand. Klart, han er ikke en mand. Fordi, hvad tyder han? Som om, at ingen har haft det hårdt i undtagen ham. Har vi ikke alle sammen haft det hårdt, da vi var lille? Har vi ikke alle sammen har prøvet masser af ting? Specielt de folk, som har boet i de muslimske lande og rejst hertil. Vi alle sammen har ofte haft det hårdt. Men alhamdulillah, det er en tjest fra Allah subhanahu wa ta'ala. Men denne khanzir, når han er en ateist, han forstår ikke det her. Og han, subhanallah. Og han... Han har, Allahu Akbar, han har misbrugt sin sagsbehandler. På et tidspunkt, han misbrugte sin sagsbehandler, og han var sammen med ham seksuelt. Sammen med hende. Sammen med hende seksuelt. Ah, det var lige, det ville man ønske, men så var hende. Sammen med hende seksuelt. Og hvor han derefter tvang hende til ruder, til at få gøre, hvad han har lyst til. Er han frelser til disse kuffar? Altså, jeg kan godt forstå, at de kalder for frelsen. Er det ikke det, kuffar, de i virkeligheden også lever? Er det ikke sammen med kvinde højre og venstre? Tvinger folk, voldtægter, alle de her ting. Så jeg kan godt forstå, at de kalder ham for frelsen. Fordi han er i virkeligheden en af dem. Han er faktisk den, som udfører deres akida fuldt punkt og prikke, uden at være bange. Kuffar, de er bange til at udføre deres akida, deres forståelse. De vil gerne, som jeg siger, de vil gerne bane Allah SWT og Muhammad SWT, men de tør bare ikke. Så ham her egentlig er der en, der kommer og gør det. Det vil sige, de elsker ham. Og derfor de kalder ham for forfatter og frelser. Må Allah subhanahu wa ta'ala forbande ham. Eller hvorfor fortæller ham her khanzir ikke til Danmark, så vi kan forstå det? Hvorfor han blev smidt ud af højskolen, da han var på? Han blev smidt af højskolen, fordi han stjal en iPhone, fordi han skulle få råd til at købe hash. Det er en junkie, vi har med at gøre i hånd. En ægte junkie.
Wallahi, Pussy var beskidt, man. Det er en stofmisbrug. Bare kig på ham. Wallahi, første gang jeg så jer i et billede af ham, jeg behøvede engang at trykke på play. Jeg kiggede på ham der, jeg ser ham der, han ikke nu med. Uden at jeg trykker på play. Ham der, han så ikke normal ud. Der er ille, der må være ille, han er galt med ham. Han står helt skævt, han gænger stål lige, som min mand. Og den her, det her, det er en af de værste ting for mig. Og Allah, jeg så den i går. Og man ved ikke, man skal græde. Man bliver sur selvfølgelig. Den her khanzir, den her murta, han har lavet en sura, som man kalder for sura 105. Vi ved godt alle sammen, i Koran der er 114 sura. Han har lavet en sura for sig selv. Hvor han reciterer Koran, hvor bag ved Koran, han spiller musik. Og til sidst slutter af med at bane Allah subhanahu wa ta'ala på arabisk. Der er ikke mange, der har set den, men wallahi, jeg så det med mine egne øjne. Og jeg lyttede til den. Og wallahi, man ved ikke, om man skal græde. Man går helt i chok. Og på yawm al-qiyamah, man ved ikke, hvilke undskyldninger man har foran Allah subhanahu wa ta'ala. Og wallahi, vi har et svar til. Og jeg beder Allah subhanahu wa ta'ala, han kan lytte til den her. Han har erklæret fjendskab. Han har erklæret fjendskab. Og prøver at bekæmpe os med hans digte. Bekæmpe Allah subhanahu wa ta'ala muslimerne med hans digte. Og wallahi, vi siger til ham fra i dag, herfra, at vi vil erklære fjendskab, og vi vil bekæmpe ham med Quran og Sunna. Længere den ikke. Hvis han er mand nok til at erklære fjendskab mod os, og bane Allah subhanahu wa ta'ala, bane vores elske profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, som plejer at græde for os, selvom man ikke har set os, som plejer at lave dua for os, selvom man ikke har set os, selvom vi synder hver dag, han elsker os, og han kaldte os på sine brødre, wallahi, vi erklærer fjendskab mod ham, med samme udtalelse, som Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har sagt om sendingen. Og vi er stolte af. Og wallahi, vi vil være stolte af. Og vi siger også til Vesten og Danmark, at I skal ikke dreje fokus fra det her, det er ikke en kamp mod islam og muslimer lige nu. Fordi wallahi, wallahi. Fordi enten så er disse folk, så er Vesten løgner, og Danmark nogle løgner, eller så er vi ikke på rette spor. Hvis de siger, at det her ikke er en kamp mod islam og muslimerne, for det er Allah subhanahu wa ta'ala, han siger til os. Han siger, aldrig vil jøder og kristne være tilfreds med jer, indtil I følger dem. Indtil I følger deres fodspor. Så enten er vi ikke på den rette din, enten er vi ikke på den rette islam, eller wallahi, I er nogle løgne. Og hvem har ret i det, jeg sagde? Er det Allah subhanahu wa ta'ala, som har skabt disse mennesker, som i dag er adlående for ham? Eller er det disse folk? Wallahi, det er Allah subhanahu wa ta'ala. Og disse folk vil aldrig nogensinde være tilfreds med os, indtil vi følger dem. Og i dag, hvem er de tilfreds med? Er det ikke tilfreds med en person som Murtad Akari? Er det ikke tilfreds med en person som Yahya Hassan? Hvorfor? Fordi de følger dem. De siger præcis, som de siger. Og i dag, Vestens kamp og USA's kamp, den er vendt og drejet. Hvem er det i dag, de prøver at få frem og snakke til muslimerne? Det er ikke længere en kafir i sig selv. Det er ikke længere en amerikaner. Det er hvem? Det er muslimske ansigter. De får frem på medierne. Hvad skulle her? Det er din egen bror. Hvad skulle her? Det er din egen søster, der siger det her. Har han ikke også været muslim? Er hun ikke også muslim? Har hun ikke også tørklæder på? Beder han ikke også? Her, hvad skulle? Det er jeres egen folk, der siger det her. Og derfor ved vi så med Akari. Vi så med ham her, Yahya Hassan. Og vi har også set med hende der kvinde, hende der den lille pige fra Afghanistan. Fordi hvad er det hendes problem også?
for at tage os hende med, så vi kan forstå det her, det her brede kamp, Vesten har gjort med muslimerne. Den deres nye kamp. Hvad er det, de bruger hende til? Hun har lige været i USA. Hun har kommet på CNN, siddet sammen med Obama, får Nobelpris for den her fredsting. Har kommet på de største tv-programmer for at forklare hvad? At Taliban, at muslimerne, det over de terrorister, at sharia, det undertrykker folk. Og vi får ikke lov til, under sharia, vi får ikke lov til at uddanne os. Det vil sige, hvad? Vi skal ikke have sharia. Og hvad er det, de siger til den her person? Wallah, jeg så en video i dag. Subhanallah, jeg grinte. Fordi jeg tænkte, hvor dum kan hende der være? Hvor meget de nager hende? Og hun står bare der og griner, haha, som om hun er rigtig stolt. Men wallah, i virkeligheden, hun er dum som en dør. Wallah. Fordi ham der, verden, han siger, jeg ved godt, han siger til pigen, hende der pigen fra, det, hvad er det, hun hedder? Malala. Han siger til hende, han siger, jeg ved godt, din far, han sidder i baggrund, eller i baglokalet, men tror du, han vil have noget imod, at jeg adopterer dig? Så hende der, hun griner. Så siger han til hende, det er fordi, du er så dejlig, du er så god. Det er fordi, for på grund af den her kamp, du tager op. Prøv at sige, de prøver at russe hende. Og hende der, hun tror i virkeligheden, at de har accepteret mig. Men hvad er det, Allah SWT siger? Det vil aldrig nu, og kuffar vil aldrig acceptere os. Så de nær hende bare, og hun står bare og griner stolt. Og kun en dum person, som ikke har forstået islam, kan falde for det her fælde. Og i det, de bruger de muslimske ansigter, wallahi, til at vende og dreje på muslimerne, som de har lyst. Og derfor, vi skal påminde vores brødre, vi skal påminde vores søstre, vi skal påminde vores forældre om i den her sag, fordi de lige pludselig blev indblandet. Og vi siger alhamdulillah, for så kan vores forældre forstå det bedre. Så kan vores forældre også vende tilbage. Også vende tilbage til den rette forståelse. Fordi da vores forældre kom, de var ikke bange for dem. Fordi de tænkte, de vidste godt, at vores forældre har ikke den rette forståelse for islam. Men de er bange for os i dag. Brødre, de er bange for jer i dag. Er de bange for jer, fordi I har store muskler? Nej, wallahi, de er bange for jeres forståelse af islam. De er bange for den her statsmentalitet, I har. At vi vil bekæmpe. At vi vil kæmpe. Og kæmpe, og kæmpe. Indtil Allah subhanahu wa ta'alas ord, den er højst. Og demokratiet, den ligger under vores fødder. Det her, det er vores kamp. Det her, det er den her sag, vi kæmper for. At lægge menneskeskabte lov. Det her shirk og kufr, de har puttet i vores land. Under vores fødder. Og lægge la ilaha illallah over vores hoveder. Og dømme sharia. Allah subhanahu wa ta'ala slår. Det her, det er vores kamp. Og subhanallah. Som sagt, med alle de her ting, alhamdulillah, fordi vi, i dag, subhanallah, de er bange for os. De er bange for os på grund af vores forståelse, på grund af det viden, alhamdulillah, om de unge i dag, de vokser op, alhamdulillah. De kommer tilbage til islam. De kommer tilbage til Allah, subhanahu wa ta'ala. De frygter deres her igen. Og derfor er de bange for den her Hamas, de har. Den her forståelse, de har. Fordi vi ser vores brødre i dag, muslimernes blod, den koger. Den koger efter så mange undertrykkelser, vi har set på vores kroppe. Den koger efter alle de undertrykkelser, de har lagt på muslimerne. Og alhamdulillah for det. Og hvis de er bange for os, så siger vi til dem, så bare vend til vores børn bliver ældre. Hvis de er bange for os i dag, så siger vi vend til vores børn bliver ældre, inshallah. Fordi vi vil sørge for, at de vokser op med tawhid og al-wala og al-bara, inshallah. Med Allah subhanahu wa ta'ala siger. Og vi beder Allah subhanahu wa ta'ala at forbande disse murtadin. Og vi siger til dem, wallahi, hverken os eller de unge muslimerne vil falde for det, for jeg snak. Fordi vi kan alhamdulillah efterhånden kende forskellen mellem sandheden og falskheden. Og man kan sige shaitan ud af deres ansigter, wallahi. Og ud af deres sataniske budskaber. Og vi beder Allah subhanahu wa ta'ala at forbande dem. Og vi beder Allah subhanahu wa ta'ala at rettle os alle sammen. Og rettle vores brødre og vores søstre, som er havne i kriminalitet og havne i haram. Og vi beder dem om Allah subhanahu wa ta'ala, om de skal vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Og de skal vende tilbage til islam. Og de skal vide, at disse politikere, de vil dem ikke det bedste. Wallahi, de vil bare fjerne dem fra Allah subhanahu wa ta'ala og deres vej. Og jeg kunne lukke lige her, og stakfirullah lige, og lukke mig stakfirullah. Inna Allah ghafur rahim.